Say the line, Bart. I'm back. Yeah! Spøj til side. Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til Kraus og FIFA. Endnu en gang for... Ja, hvor mange episoder er I'm back? Er vi egentlig oppe på efterhånden? Det er i hvert fald nok... Det er i hvert fald den serie, jeg lavede flest episoder på i hele min tid på YouTube. Men ja, hey, what's up, man? Det er noget tid siden, og der er også nye baggrund, som I kan se. Eller tænk at se, hvor det her faktisk også en del af baggrunden før, men det er fordi, jeg har lige sådan rykket... Vi skriver sådan herhen, så nu er der lidt mere sådan, jeg ved sådan, det prøver lidt mere i baggrunden her. Og det der er problemet, det er selvfølgelig lige den der. Det er min keylight, der skinner ind på den der, den reflekterer. Det ser lidt åndssvagt ud. Hvis man kan fikse det somehow, så gør jeg det, men det kan jeg nok ikke, så vi må leve med det. Men ja, anyways, hey, what's up? Det er noget tid siden, man. Og hvis, jeg ved ikke engang, om den her video kommer op på YouTube. Hvis I ser den her video, så er det fordi, at det viser at blive en rimelig okay video, jeg valgte at uploade anyways. Så ja, som I kan se her, altså jeg er inde på FIFA lige nu. Det er første gang, jeg åbnede FIFA på min PlayStation i... Seriøst, jeg ved det ikke engang. Jeg tror, vi er oppe på siden, jeg sidst uploadede, og jeg ved ikke engang, hvornår det er, men... mange måneder siden, altså sidst jeg oplevede FIFA i hvert fald, så ja, vi kan se, vi er back, og det er simpelthen fordi, jeg har lavet nogle squad building challenges for at få nogle packs, og så var jeg sådan lidt, altså man ved jo aldrig, det kan være, at jeg packer noget godt, og så vil jeg gerne have min reaktion opvislig på det, og så har jeg sådan lidt, jamen så kan jeg lige så godt bare optage den her video her, og så måske bruge tiden på at sidde og besvare nogle spørgsmål, eller sådan noget, lige sådan forklare det hele, alt. Basically. Så ja, det er det, vi bare gør. Jeg vil lige hurtigt starte ud med først og fremmest at sige og understrege, at selvom jeg lavede sjov med det her I'm back og så videre, så er det her ikke en I'm back video, fordi det, ja, jeg er ikke tilbage. Eller måske kan det være, at den her video får sådan 30k views, så jeg bare tænker, hey, folk vil gerne se min video, så begynder at lave flere videoer igen, og stopper efter 3 måneder igen, som jeg altid bare gør. Men hey, anyways. Som sagt, jeg kommer ikke til at uploade regulært på kanalen endnu, fordi jeg er så tæt på at være færdig med min HF. Jeg mangler 2 måneder endnu. Jeg har 1 måned tilbage i undervisning. Og så er der en måned med eksamener. Og det er sådan lidt, det vil være dumt at gå i gang nu. Fordi så om allerede 1 måned vil jeg begynde at skulle tage en pause igen. Fordi så har jeg sjovt nok eksamener, det vil jeg gerne fokusere på. Så det er sådan lidt, egentlig har jeg haft meget tit lyst til at optage video. Det er også derfor, jeg gør det her nu. Men ja, bare lige så vi er med på det. Jeg kommer ikke til at starte fast op igen nu. Måske gør jeg, når vi er færdige med de eksamener. Who knows? Den her video er som sagt bare lige for at lave sådan en update, og lige sådan for at sige hey, og I kan høre fra mig igen. Også selvom I selvfølgelig hører på mig på relevant podcast. Men stadigvæk. I hvert fald, jeg tænker bare, at vi hopper straight ind i nogle packs. Og så kan jeg sådan langsomt en gang imellem lige holde en pause og lige forklare jer sådan lidt af hvad der sker og så videre. Så ja, som sagt, dem jeg har lavet nøglekampe. Og så har jeg lavet, jeg har lavet de almindelige nøglekampe. Og så har jeg lavet Champions League nøglekampe også. Så ja, der er jo 8 pakker i alt, så ja, altså der er lidt af det hele. Altså det, ja, som I kan se, altså det, ja, jeg ved ikke engang rigtigt, sådan jeg sidder, altså den her video bliver sikkert meget rodet, fordi det er sådan helt, altså det er bare så random, og det er sådan lidt, ja, jeg kan ikke engang rigtig huske sådan, hvordan man spiller FIFA anyways, ikke at jeg har kunnet det før, fordi jeg er fucking trash, men anyways. Jeg kan ikke huske, hvordan man ser, om det er et board. Det der er i hvert fald ikke et board. Det, jeg tror ikke engang, nej, det er det ikke. Vi får så, hey, vi får Tomori, let's go, big up my G. Og vi kommer til at sælge ham til AC Milan. Det er rigtig trist. Det er faktisk virkelig, virkelig trist. Og vi får Shiro. Na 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 na. Na na na. 2 sekunder. Na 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 na. Na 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 na. Hey, Shiro. Jeg burde nok klippe det derfra. Jeg tror lige, vi snupper endnu en pack her. Hvad har vi? Vi har den her. Jeg tror lige, vi skiller os af med de her elektronpakker her, fordi det er jo sådan både sølv og guld, så det, jeg ved ikke om... Jeg føler, jeg tror, jeg har en forestilling om, at de er værre end de almindelige pakker. Det er de sgu nok ikke anyways, men... Lad os få den overstået. Vi får den næste her, og det bliver endnu en Chelsea-spiller. Let's go! Jeg går lige ind og... Nå, jeg har ikke en Chilwell-trøje. Damn. Det havde været hvis jeg havde en Chilwell-trøje. Det er faktisk ret vildt. Se, om vi kunne sådan pakke alle de spillere, jeg har på min Chelsea-trøjer. Men desværre ikke Chilwell. Men hey, big up igen. Jeg kan mærke, at I bare har lyst til at give mig alle Chelsea-spillerne. Men det, de skal også være velkommen. Altså, why not? Vi snupper lige nu en pack, og så kan jeg lige sådan prøve at forklare lidt mere, som jeg sagde. Jeg vil prøve sådan i den her video også at bare sådan forklare nogle ting, der er sket osv. Og det der ligner et board. Er det ikke noget med det board, det der? Lad os se. Hollandsk, ja, venstre midt, hvem kan det være? Det er Bergwijn, er han venstre midt i år? Det er han åbenbart, jeg troede faktisk, han var Cam. Eller er det bare mig, der er dum? Måske er det bare mig, der er dum, faktisk.
To be honest, jeg har absolut ingen idé. Men vi fik ikke nogen Chelsea-spillere, så det er virkelig skuffende. Går der ud for noget Bergwijn? Fordi, oh, det, well, hey, altså, det er noget, I guess. Det er fair. Decent. Anyways, altså, det er sådan lidt sjovt, fordi jeg har egentlig siddet sådan, som sagt, altså, det er jo ikke fordi, altså, lysten til at lave nogle videoer har faktisk været der. Men igen, så har det bare været sådan lidt, fordi så var jeg sådan en position endnu, hvor det måske ikke lige passede ind, og så har det været sådan, så har man ikke gjort det alligevel. Det er faktisk sjovt, det her. Fordi jeg havde faktisk, Nu spoiler jeg det bare. Jeg havde faktisk tænkt mig at lave en, hvad hedder det så? For jer, der fulgte med i FIFA 14, I ved måske, til David, det der, måske, hvis I fulgte med i FIFA 14, er I big up først og fremmest, at I stadigvæk ser med. Det må have været meget deprimerende egentlig at følge min kanal siden 2014, fordi det har været sådan lidt, jeg har set mig et halvt år, basically, sådan har det bare været hele tiden. Men ja, dengang havde jeg en serie, der hedder Kongen Vender Hjem, som egentlig var en serie med Drogba. Hvor det var en helt almindelig Chelsea-kort, jeg havde dengang, som var sådan, hvad var den, 83 rated eller sådan noget. Hvor jeg egentlig bare lavede en Road to Glory med ham, og det var faktisk virkelig sjovt, og det var en af mine bedste serier for all time. Ikke mindst fordi jeg faktisk for en gang skyld færdiggjorde en serie. Ja, men det er sjovt det her, fordi jeg har faktisk købt hedder det Prime, når det er den højst rated icon, altså som ikke er Moment. Er det ikke det, der hedder? Jeg rimelig med, at det hedder Prime. Prøv at tjekke det her. Jeg købte ham, det er fordi, jeg har altid siddet med sådan, jeg tror, jeg havde sådan en 1,2 millioner coins i klubben. Og så var det, at han kostede Drogba sådan lidt over de der 1,2, så jeg har altid siddet og ventet på, at hans pris ville falde nok til at kunne købe ham. Så var hans pris nede på 950k på et tidspunkt, så jeg var sådan, hey, let's go, jeg snupper ham. Så skete det her siden... den der Drogba, jeg havde der, det er ikke engang, altså vi snakker, jeg tror måske 2 uger eller sådan noget, siden jeg købte ham. Det er virkelig ikke lang tid, siden jeg købte ham, altså det er sådan lige for nylig, fordi jeg tænkte, nu gør jeg det bare, og så har jeg ham til en dag, fordi jeg var bange for, hans pris ville stige igen, så jeg ikke kunne have råd til at købe ham. Og så viser det sig bare, hvis jeg havde ventet 2 uger længere, så kunne jeg have fået ham til næsten halv pris. Det der faktisk gør det endnu værre, det er, at jeg kunne faktisk ikke engang være, at jeg bare kunne have fået ham til halv pris. Jeg kunne faktisk have købt hans prime prime moments. Hvad tror jeg, er det der hedder prime moments? Så ja, det pisser mig lidt af. Så jeg har sådan, det må vi se. Det kan være pack eller en vanvittig der pack, så jeg bare kan gå ud og købe hans prime icon og prime icon moments. Jeg skal lige have de navne rigtige der. Og så kunne jeg jo, altså, så kunne jeg jo lave en serie med det. Men hvis det ikke er sådan, altså, så laver jeg bare en serie med hans prime icon. Why not? Så altså, det er planen i hvert fald, hvis jeg på et tidspunkt vender tilbage til YouTube, måske et par måneder, så legit bare lave en kongevinder hjem 2.0 7 år senere med engang selvfølgelig King Drogba. Så ja, det var bare lige sådan en hurtig update, sådan, hvad jeg lige havde tænkt mig at lave, hvis det endelig var. Og så ville jeg selvfølgelig også færdiggøre Kongen af Premier League, for jeg tror egentlig, sådan, jeg kunne lave den færdig på sådan 4-5 episoder. Jeg har faktisk overvejet nogle gange bare at optage sådan alle episoder på én gang, og så bare lægge dem op sådan en dag efter hinanden. Bare for at få serien rundet af et eller andet sted, det kunne måske være meget fedt, I don't know, det er bare nogle tanker, så ja, lad os åbne nogle flere packs, der er sikkert nogle af jer, der er kommet herhen, og faktisk ikke giver en fuck. Anyways, vi hopper videre. Ja, vi har den her blandede sjældne spillerpakke her, lad os hoppe ind i den næste her, indtil videre. Det har ikke været særlig godt, men det har været sådan decent nok for en uge. Vi får Carrasco der fra Atletico Madrid, Torfish rated. Så altså igen, ikke noget sådan vanvittigt godt indtil videre. Men hey, vi fik jo Kimele. Vi tager det. Men ikke nogen Chelsea-spiller den her gang, desværre. Ja, det var ikke den bedste pack. Vi 4 pakker nu, og vi har, jeg tror vi snupper den her premium-spillerguldpakke med i alt 12 spillere. 3 sjældne. Den kunne godt give noget godt. Lad os se. Et board, og det er blot, jeg ved ikke lige, hvad det betyder, jeg ved ikke, hvad det der er, men vi tager det gerne. Tysk venstreback fra Leipzig, det er bare Champions League-kort, okay, det var faktisk bare det. Okay, jeg troede, det var lidt spændende. Jeg troede, der var kommet en eller anden, altså, det skal jeg sige som sagt, jeg har ikke åbnet FIFA i så lang tid, jeg har slet ikke fulgt med, så jeg aner engang, hvad der er promotions. Jeg føler legit sådan, der er 20 forskellige slags kort, altså så i det er som om EA bare sådan hiver et nyt slags kort op af hatten sådan hver dag lige for tiden. Så jeg troede, det var mega spændende, og så er det så bare faktisk virkelig trash. Så
Ja, vi får en chelsea her, teknisk set, så ja. Let's go. Jeg tror bare tilbage. Jeg tror, at vi snupper. Jeg ved ikke engang, hvordan. Ja, det kan det være, der er det bedste der. Vi åbner den bare. Who gives a shit? Anyways, hvordan man åbner den. Men det kunne være nice, hvis vi kunne få noget godt. EA? Det kunne vi ikke. Nej, vi kunne faktisk ikke få noget godt. Fuck sake. Hey, hvad fik vi der? En guldpakke. Sure, why not? Jeg tror, vi får Ronaldo i den her. Oh well, du er tæt på. Og ikke andet, altså, som sagt, jeg føler ikke bare for at lave en lille video omkring det her. Jeg synes, det kunne være lidt sjovt. Ja, det kan også være, at I synes, det er røvsygt. Så ved jeg heller ikke, hvorfor I stadigvæk ser med så langt ind i videoen. Men et skud til jer, der gør. Smid et like på videoen, hvis I nyder den selvfølgelig. Let's go. Big up. Ja, jeg synes bare, det kunne være sjovt. Og det er også bare hyggeligt at snakke, et eller andet sted at snakke lidt igen. Altså det er jo noget, jeg har savnet. Altså jeg har gjort det så lang tid, det er sådan lidt... Ja, det er bare så mærkeligt lige pludselig ikke at lave det igen. Altså det er sådan... Når jeg laver videoer, så er det altid sådan, jeg... Altså jeg har de her moments, hvor jeg bare stopper lige pludselig. I know, jeg gør det tit. Men så går der altså sådan 1-2 måneder, og så savner jeg bare så meget igen. Altså det... Ja, det er svært sådan... Og det er svært at være et eller andet sted. Altså, fordi det er jo, altså, det er jo noget, jeg altid har elsket at lave. To be honest. Så ja, det er sådan... Problemet er måske også bare et eller andet sted, at FIFA bare er et fucking dortespil. Altså, hvis det rent faktisk var sjovt at spille, så er det jo også svært at gå væk fra. Men det er bare sådan... Ja, EA gør det ret nemt egentlig, og ikke har lyst til at spille spillet. Det er bare min mening i hvert fald. Jeg har aldrig, altså generelt så har jeg altid været meget kritisk over FIFA selvfølgelig, men ja, så det er også det, der gør det lidt ærgerligt. Den her Barca-trøje her, den er fucking fed for resten. Den vil jeg sgu gerne gennem i klubben. Og vi får også lige en spillerpakke, let's go. Så ja, det er bare svært, fordi så kan det godt være, at jeg starter op igen, men så er der sådan lidt... Så skal man lave, altså jeg kan ikke bare lave karrieremod, jeg skal også have en Ultimate Team-serie gerne. Det skal også være sjovt at spille, hvis det ikke er det. Hvad fanden er så pointen? Så, ja. Det er bare svært det hele. Det er noget lort, og jeg føler også med sådan en som JK, der legit spiller FIFA sådan hver dag for at lave de her videoer her. Altså, Jesus Christ. Skuddet til manden i hvert fald, at han har sådan det mentale overskud til det, for det har jeg. Det vil jeg i hvert fald ikke have. Men på den anden side, han er det med sig også god til FIFA. Det er jeg ikke, så det er måske også lidt en forskel der. Altså, jeg er jo trash. Så måske gør det også bare... Jeg var også trash i FIFA 14, men der spillede jeg over 1000 kampe. Yeah, I don't know. Anyways, vi har den sidste pakke her. Jeg sidder bare og waffler nu. Altså legit bare bla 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 bla. Men ja, lad os, vi fik ikke... Vi har ikke engang fået en walkout. Vi fik et board i det her. Det kan være, det stadig er noget decent. Let's go. Fransk CB Sumar. Han har hovedet board. Hey, vi fik en inform. Let's go. Det er titlen lige der. Vi fik Lloris. Har Lloris, altså Hugo Lloris... Tottenham målmand. Har han en inform? Åh, oh, fuck, det har han faktisk ikke. Fuck. Hvis han havde, så havde det været en god clickbait titel i det. Pækker inform Lloris? What? Men, oh well, no. Det var ikke ligefrem den wildest pæk, vi fik. Hey, yo. Jeg kan huske, da jeg sidst spillede, der var Jæger fucking meget værd. Det er ikke engang på markedet. Det er extinct. Ayo. Ayo. Kan man se, hvor meget er den? Det skulle jeg have tjekket, inden jeg satte den på transfer. Vi sætter den ned igen. Skal vi lige se, hvor blev den af nu for helvede? Kom frem, den er der. Hvor meget kan man sætte den til salg til? Kun 5.000. Hvad er pointen så? EA. Jeg troede, det var sådan, de havde hævet den price range til sådan 25.000 eller sådan noget. Så har det jo faktisk været en fucking vanvittig pack lige pludselig, fordi man fik en inform og et kort, der går 25.000. Det var 5.000, du ikke må sige til, den er extinct. Hvad er det her? Well, der er i hvert fald en ting, der ikke ændrer sig, siden jeg sidst spillede. Det er, at EA stadigvæk er fucking inkompetente. Men hey, vi tager det gerne. Ham her, skal vi se, hvor meget han går for? Han går for... Han går for discard. Det kan være titlen lige der. Kviksælger inform spiller. Det er formen lige der, by the way. Well, det var jo så egentlig det. Så, yay. Hvis I ser den her video her, så er det fordi, jeg har formået at rent faktisk redigere den, og tænkt, den var sjov nok til at uploade, så big up for det. Og hvis I ikke ser den, så ser jeg ikke heller ikke, jeg ser det her, så det giver faktisk ikke rigtig nogen mening. Yeah. Ayo, anyways, boys. Det var sgu meget hyggeligt, det her. Som sagt, det har faktisk været virkelig savnet, og det mener jeg faktisk helt seriøst. Så
Ja, der er bare to ting, der skal ske nu. Den ene, det er, at jeg skal være færdig med den skide HF. Jeg er så tæt på. Og den anden ting, det er, at EA skal tage sig sammen og lave et ordentligt spil til os. Fordi så skal vi se Kraus the Man tilbage i fuld form. Det kan I godt regne med. Anyways, altså som sagt, der er stadigvæk ugentlig podcast på Relevant Podcast. Vi kører med den hver uge stadigvæk. Vi holder streaken. Let's go. Så hvis I savner at se mig, altså, I kan se mig der hver eneste uge, og vi kommer til at fortsætte med det i forhåbentlig så lang tid, som vi overhovedet kan, fordi det er fucking fedt at lave. Og støtten derovre også. Så vanvittigt fantastisk, så jeg er selvfølgelig skuddet til jer, der ser med derover også. Anyways, det var altså det fra den her video her, mine damer og herrer. Som sagt, tusind tak, fordi I så med. Det, hvis I rent faktisk, er folk, der er gået ind og set det her, og sidder og så med, og sidder og ser med hele vejen indtil nu, altså så, det faktisk, det mener jeg virkelig, det sætter jeg sindssygt stor pris på, så skuddet til jer i hvert fald, hvis jeg har gjort det. Anyways, mere der altså kan sige en tusind tak, fordi er I så med alle sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.